Ja! Jeg tager den til mig over med Jonas, så. Jeg ramte 3. Jeg vil bare sige en ting fra skituren. Det var en fantastisk skitur, som jeg har haft i hele mit liv. Og det var også min første gang. Hej hej, fortsæt god dag. Er den i gang? Ja, den er i gang. Den er startet, Timmy. Ja. Du vil gerne fortælle lidt om skituren. Jeg har det. Godt, så er det Jørgen. Så Jørgen. Nej, men... Han vælger sgu da ikke, nej. Rolleren kan lige i 3 sådan med bollerne ind i 3. Og 3 hylder i køleskabet. 3 hvad? Hylder i køleskabet. Jeg blev væk morgendag med sådan en vandforstøver til at sprøjte ukrudt med. Og der er en fed skitur. Hvad? Og der er en fed skitur. Hvad? Og der er en fed skitur.